Goddag og velkommen til Sindsyn TV Fokus. I aften vil jeg gerne tale om glyfosat, og den her video vil jeg gerne henvende direkte til vores fødevareminister Eva Kjer Hansen. Og en anden titel af den her video kunne være: Eva Kjer Hansen, vågn op eller skrid, du leger med vores sundhed. Jeg vil starte med at læse den her artikel fra Ingeniøren, som er omdrejningspunktet for den video. Fødevareministeren: vi støtter godkendelse af glyfosat de næste 15 år. Står det til den danske regering, bliver glyfosat også fremover lovligt at anvende trods WHO's rubricering af midlet som muligvis kræftfremkaldende. Det understregede fødevareministeren på et samråd. Når EU-kommissionen til sommer skal beslutte sig for, hvorvidt et af verdens mest solgte sprøjtemidler, glyfosat, skal have fornyet sin godkendelse, vil det med opbakning fra den danske regering. Det understregede Miljø- og Fødevareministeren Eva Kjer Hansen, Venstre, onsdag på et samråd, som var indkaldt på foranledning af formanden for SF, Per Olsen Dyhr. Samrådet tog udgangspunkt i den verserende debat om, hvorvidt glyfosat er kræftfremkaldende eller ej. Det er WHO og EU nået til forskellige konklusioner på. Glyfosat er den aktive ingrediens i blandt andet sprøjtemidlet Roundup, og mens WHO's forskningsenhed IARC for knap et års tid siden betegnede stoffet som sandsynligvis kræftfremkaldende, så nåede EU's fødevaremyndighed EFSA i efteråret frem til, at det i hvert fald ikke var glyfosats skyld, hvis sprøjtemidlet var kræftfremkaldende. Så måtte det jo ligge i noget andet. Udover de divergerende resultater er EFSA blevet kritiseret for manglende åbenhed ved fremlæggelsen af dokumentationen, hvilket blandt andet har ført til brevveksling mellem en række førende kræftforskere og EU's sundhedskommissær. Men den danske fødevareminister mener ikke, at der er grund til at mistænke EU for utilstrækkelig forskning. Jeg har tillid til EU, og derfor ser jeg stor grund til at sætte vores lid til beslutningsgrundlaget, sagde Eva Kjer Hansen under samrådet. Jeg holder mig til EFSA's mere vidtgående studier, som det ser ud nu. Selvfølgelig skal det være sikkert for alle at bruge sprøjtemidlerne, men det ligger hos medlemslandene, der efterfølgende vurderer stofferne, sagde hun. En godkendelse betyder, at glyfosat kan anvendes i sprøjtemidler i EU de næste 15 år. Reglerne for omgang med sprøjtemidler for nylig er blevet revideret, så professionelle brugere nu skal være uddannede sprøjteførere for at købe midlet samt have genopfrisket deres viden om midlerne og brugen hvert 4. år. Desuden er dunkene til private blevet sat bag disken og må ikke længere stå på hylderne. Det var dog utilstrækkeligt til at stille SF-formanden tilfreds med ministerens tillid til EFSA's konklusioner. Jeg synes, at det er en udfordring, at de bruger lukkede studier. Det gør det svært ikke at stole på WHO, lød det fra Per Olsen Dyhr. Okay, så vores fødevareminister træffer nogle beslutninger omkring det her stof, glyfosat. Lad os lige se på vores fødevareminister og hvem hun er lige til at starte med. Her er et billede af Eva Kjer Hansen med en GMO-majs. Hun ser meget glad ud. Hun har lige pillet den, og den der mark, hun står i, er helt sikkert Roundup sprøjtet, så hun er helt glyfosat lykkelig. Lad os kigge på hendes CV. På hvilket grundlag, hvilken erfaring, uddannelse har hun inden for biomedicin og inden for fødevare, inden for miljø, inden for dyr og mennesker eller natur eller et eller andet. Her kan vi se, at hun har en lang politisk karriere. Hun har været forskellige steder. Hun er også Commander of the Order of Dannebrog 2005. Men hendes uddannelse går ud på en MA i Political Science. Det er en kendt polit. Så lad os lige se, hvad det er for en uddannelse. Nå, det er kandidat i økonomi. Spørg en ikke-økonom, om vi kan reducere CO2-udledning, om de ældre skal have bedre mad, om vi skal investere i mere uddannelse og forskning, og svaret vil være ja.
En økonom vil stille modspørgsmål. Hvad koster det? Hvordan prioriterer vi? Og hvis vi vælger det, hvad kan vi så ikke få? Så det vi har gjort, vi har sat en økonom til at styre vores folkesundhed. Hun har simpelthen ikke forstand på det, hun lovgiver om. Her ser vi Miljøministeriets sammenlægning og hvordan den er organiseret. Og på den engelske side så fortæller den om ministeriets formål, men på den danske side så ser vi slet ikke noget omkring, hvad er det, de egentlig skal. Og efter min opfattelse, så er sådan et ministerie her sat til at beskytte folket mod korrupte virksomheder, som gerne vil forgifte os for profitens skyld. Men det ser ikke ud, som om det er lige det, der sker i det her tilfælde. Så kigger vi igen, så har vi en meget glad Miljø- og Fødevareminister, Eva Kjer Hansen. Her ser vi noget kontrol hos forhandlere, afslører ulovlige sprøjtemidler. De gør et godt stykke arbejde derinde, så de kontrollerer forhandlere for ulovlige sprøjtemidler. Og det har jeg så lige været inde og kigge lidt på. Hvad er det, der handler om? Jo, det handler om, at man har lige lavet en ny lovgivning, at nogle bestemte giftige midler, rottegift og sådan noget som Roundup, ikke må stå på hylder mere, men det skal stå bag disken, eller hvis det står på hylder, så skal det være bag glaslåger. Så det de har gjort, de har lavet den her lov, og så har de sendt deres folk ud for at give bøder til alle de firmaer, der ikke har sat deres ting bag lås og slå, for at sige, nu har de jo været ude for at sikre folkets sundhed. Og så skal vi læse her på ministeriets hjemmeside, hvordan Eva Kjer, at du vil sikre de europæiske borgere, at de bliver beskyttet mod kemikalier. Jeg kan ikke helt få det til at hænge sammen, når du nu tillader glyfosat i vores mad og GMO i vores mad på den her måde. Så lad os lige se på pengene i det. Fordi der er en grund til, at vores politikere de træffer de beslutninger, de gør. Glyfosat sprøjtemiddelsalg har aldrig været større. Her har vi nogle tal fra 2012, hvor markedet vurderes til at være 4,46 milliarder dollars. Og det forventes, at det når op til 8,79 milliarder dollars i 2019 og har en vækstrate af 7,2%. Så hvad er glyfosat? Hvor farligt er det? Har det noget sammenhæng med autisme? Har det noget sammenhæng med Alzheimer's? Har det noget sammenhæng med andre former for sygdom, som vi bliver ramt af her i Danmark, og som vi skal konstant have behandling og medicin for, symptombehandlinger? Glyfosat er kommet i vores fødekæde, den er kommet i de GMO og ikke-GMO madvarer, vi har på hylderne, i alle mulige ting og sager. Og nu har vores fødevareministeren også skrevet os op til de næste 15 år. Bare kom med det. Det er slet ikke farligt. Vi skal ikke være bange, og vi skal bare spise det. Eva Kjer Hansen, jeg vil gerne introducere dig for en seriøs forsker. Hun hedder Stephanie Seneff, og hun ved en hel masse om glyfosat. Hun har forsket i biomedicin og andre ting i mange år, og nu skal jeg lige læse hendes CV op. Stephanie Seneff er en seniorforsker ved MIT Datalogi og Kunstig Intelligens Laboratorium. Hun modtog en BS-grad i biofysik i 1968, MS- og EE-grad i elektroteknologi i 1980 og Ph.D.-grad i Electrical Engineering og Datalogi i 1985. Alle fra MIT. I mere end 3 årtier har hendes forskningsinteresser altid været i skæringspunktet mellem biologi og beregning, altså udviklingen af en beregningsmæssig model for menneskets auditive system og forståelse af det menneskelige sprog, således at udvikle algoritmer og systemer for humane computerinteraktion, samt at anvende naturligt sprogforarbejdning, NLP-teknikker til genforudsigelse.
Hun har udgivet over 170 videnskabelige artikler om disse emner og er blevet inviteret til at holde keynote-taler ved flere internationale konferencer. Hun har også overvåget talrige masteruddannelser og Ph.D.-afhandlinger på MIT. I 2012 blev Dr. Seneff valgt fellow af den International Speech and Communication Association ISCA. I de senere år har Dr. Seneff fokuseret hendes forskningsinteresse tilbage mod biologi. Hun koncentrerer sig primært på forholdet mellem ernæring og sundhed. Siden 2011 har hun udgivet over 2000 papirer i forskellige medicinske og sundhedsrelaterede tidsskrifter om emner såsom moderne sygdomme, f.eks. Alzheimer, autisme, hjerte-karsygdom, analyse og søgning af databaser for narkotikabivirkninger ved hjælp af NLP-teknikker og virkningen af ernæringsmæssige mangler og miljømæssige toksiner på menneskers sundhed. Så hende her, hun ved, hvad hun taler om, og hun har gjort det arbejde, og du er meget velkommen, Eva Kjær Hansen, til at gå ind på hendes hjemmeside, fordi jeg lægger alle linksene til dig ind på den her video, så du kan selv bruge et par timer og se, om du nu ikke vil komme til fornuft og træffe en anden beslutning på vores vegne. Jeg vil gerne have, at vi lige hører et par klip fra et par videoer. Det er meget mere at gå på opdagelse i, men lad os lige høre de her par klip om, hvad hun har at sige om glyfosat og indvirkningen på menneskets krop. Hvad det har med autisme at gøre, og hvad det har med de andre sygdomme at gøre. Lad os lige høre her. We can't rely on the governments to do it for us. This is what scared me, and this is what started me in looking into autism. This is a plot of the trends in autism in the United States, going back to 1975. 1975 was when glyphosate was introduced into the food chain, and the autism rates have been going up ever since. They've been going up exponentially. This is an exponential curve. And so what we don't also realize is that those kids who are showing the 1 in 68, which is the most recent number, those are kids who were 12 years old when they measured it. So you've got to move another 12 years into the future to see what's happening to kids being born today. And so Okay, lidt mere fra en anden radiointerview med Richie Allen. It comes from the tendons of cows. And the cows are being fed Roundup Ready, GMO Roundup Ready corn and soy feed. So the cows are eating lots of glyphosate in their food. There's no question about that. And it's showing up in their tissues. Research has shown that it shows up in their tissues. So, and as I said, the gelatin contains a lot of glycine, and glyphosate is a glycine molecule with some extra things added to it. And this is what I think makes glyphosate really dangerous, because it is an amino acid. It's a synthetic amino acid. The amino acids are the building blocks of life. They produce the proteins. And glyphosate, if it substitutes for glycine in a protein chain, it can cause all kinds of problems. So not just the fact that it's in the vaccine, but also that it's going to be in the proteins in your body. And some of those proteins absolutely depend on glycine in certain positions in the protein chain. So if the glycine is replaced by glyphosate, the protein will not work. And that is just the engines of life are all messed up by the glyphosate. I think this is what's happening, and this is why it can be possible that a single chemical could be so devastating to cause so many diseases, because it's not just autism, but obesity, diabetes, Alzheimer's, Parkinson's disease, various cancers like thyroid cancer and hypothyroidism and adrenal insufficiency. I mean, there's just a huge list of things that we're facing today that are going up. Especially, I think, in America, we've got really a lot of issues, a lot of health issues. And you know, every one of them is going up in step with the increased use of glyphosate on these GMO Roundup Ready corn and soy crops. So the problem is that we had this great idea back in the late 1990s that we could just make our crop like Superman. It wouldn't die. I mean, glyphosate kills all plants, except for those few that have been engineered by bacterial genes so that they don't die. But they soak it up and it gets into the food. Okay, jeg hørte, hvad hun sagde. Jeg ved ikke, om du hørte, hvad hun sagde, Eva Kjær Hansen. Ellers gå ind og hør hele interviewet. Her har vi med et stof at gøre, som er højst sandsynligt skyld i en hel masse problemer med vores helbred.
Okay, så har vi hørt lidt på Stephanie her, som har forklaret lidt omkring hendes forskning. Vi har fået præsenteret lidt omkring, hvad glyfosat er for noget. Jeg kan lige oversætte kort noget af det, hun sagde, fordi det er jo også noget ny viden for mig, noget af det her. Det her handler om, at glyfosat er en kunstig aminosyre, og aminosyre, det er byggestenene i alt liv i vores kroppe. Vi har brug for proteiner, som vi får igennem de her aminosyre, og hvis det er, at glyfosat går ind og påvirker eller erstatter glycinen i aminosyren, så vil proteinen ikke fungere. Det kan godt være, at jeg lige har forklaret det der lidt forkert, og der er jo nogen, der må rette mig, hvis jeg har sagt noget forkert. Men det jeg får ud af det, hun siger, det er, at det her, det er farligt. Det går ind og påvirker vores proteinproduktion. Det går ind og påvirker os på vores celle- og DNA-niveau. Det her, det er ikke bare lige til at spøge med. Og vi har masser af forskning, der bare gør, at man siger, vi venter lige, vi siger ikke bare ja til de næste 15 år, Eva Kjær Hansen. Vi venter lige, og vi ser, og vi analyserer, og vi laver lidt research, fordi nu er du bedre informeret, end du nogensinde har været, er jeg helt sikker på. Så nu vil jeg gerne bede dig om, at lige se det her interviews, lige bruge et par timer på dit eget research, fordi du træffer nogle meget vigtige beslutninger, som er meget vidtrækkende for vores folkesundhed langt ud i fremtiden. Tænk dig om, Eva. Vågn op eller skrid.